Vi ved også, at vores danske soldater, de står for en overmagt, som vi har svært ved at besejre. Soldaterne, der var her i Bredevad, de havde været i alarmberedskab nede på Søgård hele natten, og kl. 04.15, der blev de alarmeret, hvor opgaven den lyder på at yde forsvar for det tyskerne var gået over grænsen. De kørte fra Søgård af på vej herud. Der måtte de i flyverskole ind til mange gange på grund af de tyske fly, der var i luften. Og da de kommer herud, der ankommer de på næsten samme tid, som tyskerne kom herud. De gik hurtigt i stilling, og det var i ikke forberedte stillinger. Og det gjorde de nede ved vejkrydset, hvor det i dag er rundkørsel. Der lagde de sig i stilling med en 20 mm maskinkanon og trefodsgevær. Da tyskerne kommer frem, så åbner de ild mod tyskerne, efter at de havde afgivet et varselsskud, som tyskerne havde ignoreret. De danske soldater, der var herude, og som var indsat den 9. april for 75 år siden, havde kun lette våben, og de kæmpede en kamp, som på forhånd var tabt. Selvom de påførte modstanderen tab, kæmpede soldaterne med en overmagt, der var veluddannet, der var veludrustet, og de havde pansrede køretøjer og tunge våben mod vores lette våben og cykler. Man måtte erkende, at modstanderen ikke kunne besejres, hvilket også gjorde, at det kl. 7 her i Bredevad blev indstillet skydning, og de overgav sig og blev afvæbnet, og de sårede, de blev bragt under behandling. De soldater, der lojalt den morgen havde kæmpet for Danmark med livet som indsats for at bevare frihed, kostede også 1000 dage af livet herude i Bredevad. Nemlig Poul Søgaard og Peder Jørgen Andersen. Nu er det 75 år siden, at vi mindes deres heldigmodige indsats. Og 9. april, det er jo stadigvæk en mærkedag, hvor vi mindes, at soldaterne gjorde deres pligt og ofrede deres liv for at bevare fred og frihed. Hvad der i grunden skete den 9. april, hvad det var, de var oppe imod, hvad det var for noget materiel, tyskerne havde, og hvad de selv havde, der skildrede filmen 9. april meget godt dette. Det sætter i hvert fald noget i perspektiv, hvad vores soldater var oppe imod for 75 år siden. Deres soldaters kamp, den har ikke været forgæves, men man mangler jo fortsat noget anerkendelse til de der soldater, der satte livet på spil den 9. april for 75 år siden. Man mangler anerkendelsen i form af medaljen til dem, og jeg ved, at der foregår jo rigtig meget snak omkring, at de måske skal have medaljen nu. Man er bare i tvivl om, hvem der skal have den. Men der er ingen tvivl om, at der er nogle mennesker, der har offret deres liv herude og sat en masse ting på spil. De har fortjent det. Og nu her bag ved mig, der vil jeg nu lægge kransen, hvor det står, jeres offer var ikke forgæves. Jeg har tænkt, måske lidt med baggrund i egen. Veje Gud tør kende, selvom du til målet når, først vil være Yeah.
Yeah.